Hej bankmand, har du fået godkendt mit huskøb? Jeg sidder lige og lægger sidste hånd på din sag her, så vi er ved at være færdige. Værsgo. Nej, afslag, hvorfor det? Altså, hvis I køber det her hus, så falder jeres rådighedsbeløb fra 22.000 til 15.000 kroner. Det er 7.000 kroner i forskel, og i dag der betaler I kun 2.000 ind på jeres opsparing. Så der mangler 5.000 kroner, så jeg kan ikke hjælpe jer. Jamen, når vi har mange penge, så bruger vi mange penge. Så vi kan sagtens leve for 15.000. Det er bare 2 restaurantbesøg mindre, så er det klaret. Det må I så bevise de næste 12 måneder, og så ser vi på sagen igen. Jamen, så er huset solgt. Vi har været gode kunder i 10 år, altid passet vores ting. Det må da kunne lade sig gøre på en eller anden måde. Jeg kan desværre ikke hjælpe jer. I er nødt til at bevise det, og ellers så passer I ikke ned i vores kasser. Jamen, det går jo ikke. Altså, så må jeg finde en anden bank. Vi ses. Dette er et typisk problem. Derfor vil vi gerne være din personlige rådgiver.